Har I sagt til han der Luffen og modderen der, at wow er fandme lov, eller? Det er mega irriterende. Jeg spiller ikke WoW. Sidder nede, hvor... Ja, hvorfor sidder du nede i det rum, hva'? Hvorfor sidder du nede i det rum, hva'? Fordi jeg sidder og snakker med One. For det du sidder og snakker med One, der sidder og spiller World of Warcraft, og... Er du dum med dit skæld, eller? Er du dum, eller hvad? Om jeg snakker til dig. Ja, jeg gik godt med det. Ja, det gik, men hvorfor Ja, du er dygtig. Hvad fanden er det hvor for kæft hvor er noget? du dygtig. Dygtig, hva'? Du siger dygtig, jeg ved det godt, jeg er dygtig. Hold din kæft, hør nu efter mig. Hør os. Ja, du vil have Pokemon. Ja, jeg kan godt knæppe dig bagefter. Hør nu. Nej, Pokemon. Det må du da vide, hvad betyder. Så Pokemon, dit svand. Ja, Digimon eller Pokémon eller hvad fanden det er. Prøv lige. Dum eller hvad med? Prøv lige. Hvis ikke du tager dig sammen og får dig et liv efter det der World of Warcraft ting, så kommer jeg fandme mig efter den mor og knæpper hende op ned, så skal du fandme se, at der kommer en Luffen Junior bagefter mig. Det kan jeg fandme give dig 100 på mig. Det kan jeg fandme give dig 100 på mig. Ej, is på. Skal jeg ikke sætte og lave sjov her? Hvad fanden laver du 2 søsser står for? Hvad så? Cracker din næse. Han er sgu ikke en næge, han er en ginger. En hvad? Ja, rødhår. Jeg skulle sætte det der billede på Facebook, Cracker. Det er fandme rød, og det er hår. Hvad fanden er det? Cracker, hvad tror du den skærm Reason købte til 2300 koster nu? 1000. Ej, er du sindssyg? Ja, Den koster... den koster 1500. Skal jeg se den ting, synes jeg? Den koster 1900. Han der Risen der. Han der Risen der, eller McStink, eller hvad fanden han hedder egentlig. Han kommer fandme mig og boller i Arnussen. Langt bagfra, efter den fucking svansen skal ned. Jeg kommer og spammer han i den fucking skalle. Helt seriøst. Og bagefter tager jeg hans lille pik. Og river den op på min ostereje med. Og sindssygt han skal ned. Og jeg er lige glad, hvad han hedder. Jeg skal fandme ned. Og ja, den er skærm der. Ej, god. Synes jeg. Kan du ikke bare fuck han der oppe i anusen, altså du har 35, altså du har 300 cm dæk længere end han, altså. Og så sidder du og snakker med han der. Hvad helvede? Han snakker ligesom sådan der, prøv lige at se. Her er det Risen. Synes jeg, skal vi ikke gemme noget kort? Han der Mithril der, han er fandme dejlig. Jeg skal fandme knæppe han, mand. Er du sindssyg? Altså prøv lige hold kæft, altså. Kender I Lunex og Nynax? Nej, jeg kender dem ikke, og jeg vil ikke kende dem. Lunix, hvordan staver du? De hedder... Nyntax. Lunex og Nyntax. Fra Ribe. Jeg ved godt, hvem Lunix er. Julerib, eller hvad fanden er det for noget? Jeg ved ikke godt, hvem De spiller hånd. De spiller hånd. Ja, og Nyntax. spiller Jeg hånd. kender faktisk begge to. Jeg kender dem begge to, ja. Skal de have min hånd, så jeg sidder og wanker på dem, eller hvad? De er nice, faktisk. De er nice, ja. Du kan godt lide min hånd, eller hvad? Ham der er der langt ud. Han er lang. Det er rigtigt. Han er rigtig lang. Craig, hold nu kæft, din hundevalp. Skal der hundekeks, eller? En hundekeks til dig. Og en kattekeks til dig. En kattekeks.
Du gør dig bare selv det grin. Du siger koldt kæft til mig. Det er godt, du får en smæk tilbage på den lille balle. Så det... Så kunne man Ked dig, Craig. Craig han klæder sig. Han snakker med mig. Han kommer efter dig og knæpper dig. Skal vi ikke invitere alle sammen på VT nu, Craig? Så vi kan lave det sjovt. Så jeg kan disse nu. Jeg er ligeglad.